Vi bedøver bare. Vi bedøver bare. Klokken er 7, vi møder ind med kaffe, der knap nok når helt til vort sind. Vi tjekker vores apparat, for dagens program er allerede parat. Sprøjter på række og slange i flok. Er der mere propofol? Selvfølgelig nok. Kirurgen vil starte, men vent nu lidt, for luftvejen først, det er vores visit. Vi er anæstesi, vi holder dig i ro, mens du drømmer dig væk, og vi passer på. Vi holder øje med tryk og puls, og hvis det falder, så kommer der straks en bolus. Propofol i sprøjten, og patienten går ned. Lidt noradrenalin, og trykket går afsted. Vi styrer det hele med ro og præcision, for anæstesi, det er vores profession. Den biber, hvad er der? Jeg ved det, det er det er bare elektronen, der har flyttet sig lidt på afveje. En kirurg siger, kan lige skynde jer? Vi svarer, ja, men vi bestemmer, hvornår det sker. Vi måler og tidræger og holder et blik på kurver og taler farmakokinetik. Vi kan høre på alarmen, hvad der er galt, før kirurgen har opdaget, at noget ikke er normalt. Vi er anæstesi, vi holder dig i ro, mens du drømmer dig væk, og vi passer på. Vi holder øje med tryk og puls, og hvis det falder, så kommer der straks en bolus. Propofol i sprøjten, og patienten går ned. Lidt noradrenalin, og trykket går afsted. Vi styrer det hele med ro og præcision, for anæstesi, det er vores profession. Når traumet det kommer, og alarmen den går, så ved vi præcis, hvor vi alle skal stå. Der skal luftveje, adgang og medicin til, og vi holder os roligt, selv når alt står på spil. Ved hjertestop står vi klar med det samme. Adrenalin og et sted, så får vi hjertet til at hamre. Vi tæller og trykker og råber klar, for når hjertet stopper, så skal vi være parat. Vi intuberer, ventilerer, vi observerer og korrigerer. Når situationen bliver kaos og svær, så er anæstesien den, der tager over her. Og når patienten vågner og siger, hvor er jeg? Så smiler vi sødt, du er i opvågning, okay? Er operation allerede slut? Ja, vi har faktisk været i gang et par timer nu. Vi er anæstesi, vi holder dig i ro, mens du drømmer dig væk, og vi passer på. Vi har styr på luftvejen, på tryk og på puls, og falder det hele, så giver vi en bolus. Når kirurgen vil skære, så siger vi vent, for patienten er vores vigtigste klient. Vi arbejder roligt, præcist og med stil, og løser det meste med et hurtigt smil. Så løft jeres kaffe og giv os et klap, for vi holder jer levende. Når kroppen siger stop, vi holder hovedet koldt, når det hele går i stå, for det er os for anæstesien, I kan stole på.